Bogen om Pippi Langstrømpe, som er en samling af alle historien om Pippi. Første kapitel. Pippi flytter ind i Ville, Ville I udkanten af den lille, bitte by lå en gammel, forfalden have. I haven lå et gammelt hus, og i huset boede Pippi Langstrømpe. Hun var ni år, og hun boede der helt alene. Hun havde hverken mor eller far. Og det var egentlig ganske rart, for på den måde var der ingen, der kunne sige til hende, at hun skulle gå i seng, lige når hun havde det sjovt, Og ingen, der kunne tvinge hende til at spise levertrend, nogen hellere have karameller. Pippi havde engang haft en far, som hun holdt forfærdelig meget af. Og ja, hun havde selvfølgelig også haft en mor, men det var så længe siden, så det kunne hun slet ikke huske. Moren døde, da Pippi bare var en lille bitte baby, der lå i våken og skreg så forfærdeligt, at ingen kunne holde ud at være i nærheden. Pippi var sikker på, at hendes mor nu sad op i himlen og kiggede ned på sin pige gennem et hul. Og Pippi vinkede tit op til hende og sagde, Du skal ikke være bange. Jeg skal nok klare mig. Sin far havde Pippi ikke glemt. Han var søkoptegn og sejlede på de store have. Og Pippi havde sejlet med på en skib lige indtil han en gang under en storm blev skyllet over bord og forsvandt i havet. Men Pippi var aldeles sikker på, at han en skøn dag ville komme tilbage. Hun troede slet ikke, at han var drukken. Hun troede, at han var drevet i land på en sydhavsø og blevet konge over alle sydhavsbørnene og gik rundt med guldkronen på hovedet hele dagen. Min mor er en engel, og min far er en sydhavskonge. Det skal ikke alle børn, der har så fornemme forældre, plejede Pippi at sige nok så glad. Og så snart min far får bygget sig et skib, så kommer han og henter mig, og så bliver jeg sydhavsprinsesse. Ej, hop, hvor skal det blive sjovt. Hendes far havde købt det gamle hus, som lå i haven for mange år siden. Han havde tænkt, at han skulle bo der med Pippi, når han blev gammel, og ikke havde kræfter til at sejle på havet mere. Men så skete der jo det kedelige, at han blev skødet over bord. Og mens Pippi ventede på, at hun skulle komme tilbage, begav hun sig den lige vej hjemad mod Villa Villekulla. Det hed huset. Det stod der med og parat og ventede på hende. En dejlig sommeraften havde hun sagt farvel til alle matroserne på sin fars skib. Jeg holdt så meget af Pippi, og Pippi holdt så meget af dem. For drengen, sagde Pippi og kyssede dem på panden efter tur. I skal ikke bekymre jer om mig, jeg skal nok klare mig. To ting tog ned fra skibet. En lille abe, som hed han Nielsen, den havde hun fået sin far, og en stor vadsæk fyldt med guldpenge. Matroserne stod ved reglingen og kiggede efter Pibi, så længe de kunne se hende. Hun gik mod bevidste sted uden at vende sig om, om jeg Nielsen på skulderen og vadsikken i næven. Et bemærkelsesværdigt barn, sagde en af matroserne og tørrede en tår væk, da Pippi forsvandt i det fjerne. Han havde ret. Pippi var et meget bemærkelsesværdigt barn. Det allermest bemærkelsesværdige ved hende var, at hun var så stærk. Hun var så rasende stærk, at der ikke i hele verden fandtes en politibetjent, der var så stærk som hun hun løftede en helt hest hvis hun ville og det ville hun. Hun havde sin egen hest som hun havde købt for en af sine mange guldmønter samme dag hun kom hjem til Villa Villekulla. Hun havde altid drømt om at have sin egen hest. Og nu boede den på dagen. Men når Pippi ville drikke sin eftermiddagskaffe derude løftede hun ham uden videre ud i haven. Ved siden af Villa Villekulla lå en anden have og et andet hus. I det hus boede en far og en mor med deres to små søde børn, en dreng og en pige. Drengen hed Tommy og pigen Annika. Det var et par meget artige og velopdragende og lydige børn. Tommy bed aldrig nej og gjorde altid, hvad hans mor sagde. Annika gjorde aldrig brøv, når hun ikke fik sin vilje, og hun var altid meget pæn og ren i små nystrøget bommelskjoler, som hun passede meget på ikke at snavs til. Tommy og Annika lejede sig pænt med hinanden i deres have, men de havde tit ønsket sig en legekammerat. Og dengang Pippi stadig sejlede rundt på havet med sin far, stod de tider og hang, hvis der kittede og sagde til hinanden, Hvad er det fjollet, at der ikke flytter nogen ind i de hus, der skulle bo nogen, nogen som havde børn. Den dejlige sommeraften, da Pippi for første gang trådte over dørtasken til lille hvilekugler, var Tommy og Annika ikke hjemme. De var på, deres, på besøg hos deres mormor i en uge. Derfor havde de ingen anelse om, at der var flyttet nogen ind i nabovillagen, og da de den første dag efter hjemkomsten stod deres låge og kiggede ud på vejen, hvis de stadig ikke, at der rent faktisk var en legekammerat så tæt ved. Netop som de stod og spekulerede på, hvad de skulle give sig til, og om der muligvis ville ske noget spændende den dag, eller om det ville blive sådan en kedelig dag, hvor det ikke var til at finde på noget, Netop i det øjeblik blev lågen til Ville, Ville kunne åbne, og en lille pige trådte ud. Hun var den mærkeligste pige, Tommy og Anne kan nogensinde have set. Og det var Pippi Langstrøm, som skulle ud og gå morgentur. Sådan her så hun ud. Hendes hår havde samme farve som en guldrod og var flettet i to stramme flætninger, som strittede lige ud i luften. Hendes næse havde samme fasong som en meget lille kartoffel, og den var helt præget af frejene. Under næsen sad en meget, meget bred mund med friske hvide tænder. Men hendes kjole var ret ejendommelig. Pippi havde selv syet Det var meningen, at den skulle være blå, men det blå stof slog ikke til, så Pippi måtte sy lidt røde tøjstykker på hister her. På hendes lange, tynde ben sad et par lange strømper, den ene gul og den anden sort, og så havde hun et par sorte sko på, som var præcis dobbelt så langt som hendes fødder. De sko havde hendes far købt til hende i Sydamerika, for hun skulle have noget at vokse i, og Pippi ville ikke gå med andre end dem. Det, der især fik Tommy og Annika til at spære øjnene op, var Aten, der sad på den fremmede piges skulder. Det var en lille mark af de blå bukser, gul jakke og hvid stråhat. Pippi gik ind ad gaden, hun gik med det ene ben på fortorvet det andet i regnestenen. Tommy og Annika kiggede efter hende, så længe de kunne se hende. Lidt efter kom hun tilbage, og nu gik hun baglæns. Det var for at slippe for at vende sig om, når hun gik hjem. Da hun var ud for Tommy og Annikas låge, dansede hun. Børnene kiggede på hinanden i tavshed. Til sidst sagde Tommy, hvorfor gik du baglæns? Hvorfor jeg gik baglæns? Sagde Pibi. Lever vi ikke i et frit land, måske? Må man ikke gå, som man vil? Jeg kan forresten fortælle dig, at i Ægypten går alle mennesker på den måde, og ingen synes, det er spor mærkeligt. Hvor vil du det fra? spurgte Tommy. Du har da vel ikke været i Ægypten? Har jeg ikke været i Ægypten? Jo, det kan du lige tro, at jeg har. Jeg har været overalt på hele jordkloden og set meget mærkelige ting, end når folk går baglæns. Jeg er nok vide, hvad du ville have sagt, hvis jeg havde gået på hænder, som folk gør i sin. Nu lyver du altså, sagde Tommy. Pippi, tænk så om et øjeblik. Ja, du har ret, jeg lyver, sagde hun så modet. Det er grimt at lyve, sagde Annika, som nu endelig vågede at lukke munden op. Ja, det er meget grimt at lyve, sagde Pippi, endnu mere så modet glemmer du en gang imellem, forstår du. Og hvordan kan du egentlig forlange, at et lille barn, som har en mor, der er en engel, og en far, som er sydhavskonge, og som selv har sejlet på havet hele sit liv, skal kunne tale sand altid? Og for resten, sagde hun og lyste op i hele sit fremmede ansigt, så kan jeg fortælle dig, i Kongo er der ikke et eneste menneske, der taler sandt. De lyver dagen lang. Begynder klokken 7 om morgenen og bliver ved, lige til solnedgang. Så hvis jeg skulle komme til at lyve en gang imellem, så må jeg prøve på at bære over med mig og huske på, at det kun er fordi, jeg har været lidt for længe i Kongo. Vi kan godt være venner alligevel, ikke? Jo da, sagde Tommy, og fik pludselig på fornemmelsen, at det her nok ikke ville blive en af de kedelige dage. Hvorfor skulle I forresten ikke kun spise morgenmad hos mig? spurgte Pibe. Jo, nu du siger det, sagde Tommy. Hvorfor skulle vi ikke kunne det? Kom, så går vi. Ja, sagde Annika, lige med det samme. Men jeg må først præsentere for her, Nielsen, sagde Pibi. Og så tog den lille ab hatten af og hilste pænt. Og så gik de ind gennem Villa vilkules faldfærdige låge og op ad havegangen, der på begge sider var omgivet af gamle mosgroede træer. Rigtig gode klatretræer så det ud til. Hen til huset op på varendagen. Der stod hesten og gummede havrens sukkeskål. Hvorfor i alverden har du en hest på varendagen? spurgte Tommy. Alle de heste, han kendte, boede i en stald. Tja, sagde Pippi efter tænksomt. I køkkenet vil han bare gå i vejen, og han brød sig ikke rigtig om at være i stuen. Tommy og Annika klappede hesten, og så fortsatte de ind i huset. Der var et køkken og en stue og et soveværelse. Men det så ud, som om Pippi havde glemt lørdagsrengøringen den uge. Som jeg og Annika så så forsigtigt omkring, hvis nu den der Sydhavskonge skulle sidde i en krog. De havde aldrig set en sydhavskong i hele deres liv, men der var ingen far at se, og heller ingen mor. Og Anika spurgte bekymret: Bor du her helt alene? Nej, da, sagde Pippi. Han Nielsen og hesten bor her jo også. Jamen, jeg mener, har du ingen mor eller far her? Nej, overhovedet ikke sagde Pippi sorgløst. Jamen, hvem siger så, hvornår du skal gå i seng om aftenen og sådan noget? spurgte Annika. Det gør jeg selv, sagde Pippi. Først siger jeg det en gang meget venligt, og hvis jeg så ikke lystrer, så siger jeg det en gang til meget bestemt. Og hvis jeg så alligevel ikke vil lystre, så vanker der en omgang, forstår I? Helt og holden forstod Tommy og Annika det nu ikke, men de tænkte, at det måske var en god måde nu var de i mellemtiden kommet ud i køkkenet, og Pippi råbte. Nu skal jeg bages pandekages, nu skal jeg fanges pandekanges, nu skal jeg steges pandekages. Og så tog hun tre æg og kastede dem højt op i luften. Et af æggene dumpede ned i hovedet på hende og gik i stykker, så ægblommen flød ned i øjnene på hende, men de andre fangede hun behændigt i en kasse rolle, hvor de blev knust. Jeg har altid hørt, at ægblommen skulle være godt for håret, sagde Pippi og tørrede sig i øjnene. Det kommer til at vokse, så det knager, skal I se. I Brasilien går alle mennesker forresten rundt med æg i håret, men så er der heller ikke nogen, der er skaldet. Kun én gang var der en mand, der var så skør, at han spiste sine æg i stedet for at spørge dem i håret. Han blev også ganske rigtig skaldet, og når han viste sig på gaden, blev der sådan en opstandelse så politiet måtte rykke ud. Mens hun snakkede, havde Pippi fikst fisket ikke op af kasserollen med fingrene, nu tog hun i en badebørste, som hang på væggen og begyndte at piske pandekage dig, så det stinkede til alle sider. Til sidst hældte hun det, der var tilbage på en pande, som stod på komfuret. Når pandekagen var færdigpakket på den ene side, kastede hun den halvvejs op under loftet, så den vendte sig i luften og fangede den ved stegepanden igen. Og når den var færdig, kastede hun den tværs gennem køkkenet, direkte hen på en salerken, der stod på bordet. Spis, råbte hun. Spis, før det bliver koldt. Og Tommy og Annika spiste og syntes, det var meget lækre pandekager. Bagefter bød Pippi min i stuen. Der var kun ét møbel. Det var et kæmpe stort chateau med mange bitte små skuffer. Pippi åbnede dem og viste Tommy og Annika alle de skatte, hun opbevarede i dem. Der var sjældne fugleæg og mærkelige sneglehuse og sten og små fine æsker smukke sølvspejle, perlehalsbånd og en hel masse andet, som Pippi og hendes far havde købt på deres rejser rundt om i verden. Pippi gav sine nye venner en gave ved til minde. Tommy fik en dolk med skinnende perlemorskaft, og Annika en lille æske med lyserøde sneglehus på låget. Inde i æsken lå en ring med en grøn sten. Måske skulle I tage hjem nu, sagde Pippi, så I kan komme igen i morgen, for hvis I ikke går hjem, så kan I jo ikke komme igen. Det ville være en skam. Det synes Tommy og Annika også. Og så gik de hjem. Forbi hesten, som havde spist alt havren, og ud gennem lågen til Ville Ville kulde. Han Nielsen svingede ved stråhatten, da de gik.